Er du lidt for høj til kameraet? I feel slouch about it. Det er Nej, sådan der. Kan du kæmpe dig? Altså, Det er sådan her. Du sloucher bare. hej alle sammen, velkommen til... Skal jeg gemme mig? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag har jeg fået besøg af min gode ven. Lars. Lars. Christmas. Hvad skal vi i dag? Vi har besluttet os for at lave en mukbang, fordi at, vi har købt spicy noodles. Hun er fra Korea. Ja. Vi skal spise spicy noodles, og vi skal spise hjemmelavede dumplings, vi lavede i går, som vi så har ja. varmet lidt i dag. Til vores nudler har vi... Lula, kan du lige have nudlerne derovre? Så vi har lavet den klassiske Samyang hot chicken. Ja, hvorfor sagde jeg det med sådan en racistisk... Jeg har ikke så meget klippet ud. Nej. Og så har vi taget Chungking noodles. 2 af dem her Chungking noodles. Ej, det lyder bare racistisk. You're so white. Oh my god. Oh my god, are you white? Okay. Nå, skal vi prøve? Ja, og vi ved godt, det er lidt en send at tage det med den her, men vi går ikke op i noget. Altså, vi giver virkelig. Det er ikke så godt. Det er virkelig. Det er nok det. Vi har taget lidt ekstra chili ind her først. Hvis vi ikke synes, det er Hvis vi ikke stærkt synes, det er nok. stærkt nok. Altså, vi er mega gode til at spise stærk mad, men Ja. Vi skal helst lide. vi går bare i gang med at spise. Ja. Det er så godt nok painful nok. Ej, det er ikke så slemt. Nej, altså. Det er bare sådan meget stærk. Ej, jeg synes stærkt, det er heller ikke. Ja. Der er flere for noget galt i halsen, ikke lige det stærkt. Ja, så det var værd. For eksempel, man kan lave en crossover episode mellem dumplings og nudler her. Du kan vi ikke diskutere Kims aioli dip? Nej, jo. Okay. Det er fordi Kims, de har lavet en ny dip, der hedder aioli dip. Ja. Og nu har jeg ikke lavet nok research til at vide, om man skal putte den i creme fraise eller mayonnaise. Men hvis man skal putte den i creme fraise, er der så nogen, der kan forklare mig, hvorfor det ikke hedder en hvidløgsdip? Men der er nogle andre, der har hvidløgsdip. Har de sådan puttet mayonnaise-smag i, eller hvad? Hvad fanden er det overhovedet? Skriv i kommentarerne, hvis I har en idé til, hvorfor de har valgt at navngive det. Min begrundelse var, at de nok bare var lidt dumme. Og det bare var branding. Jeg tror bare, at folk forbinder aioli med noget bedre end hvidløg. Det er bare hvidløg med mayonnaise. Jeg tror helt sikkert, at folk ved det. Nu bliver jeg grillet eller sådan. Tror du, at folk ved det? Ja, aioli det er bare hvidløg med mayonnaise. Tror du, alle folk ved, at aioli det er bare hvidløg og mayo? Jeg håber. Nu ved jeg det. Ej, det er sikkert forkert. Du synes, det er stærkt nok? Nej. Skal vi putte lidt af den gode i? Nu vi skal svede lidt. Det her, det er fanden. Det er lidt Ja, men det er jo stærkt. Ja, det er sjovt. Nå, det er ret ubehageligt faktisk. Jeg ved, at det er ikke engang sjovt. Jeg har det stramt. Jeg kan allerede mærke, at jeg skal på vis. Vi er mega gode til at spise stærk mad med. Ja. Det er fint. Jeg sidder fucking meget allerede. Nej. Altså det er stærkt som i, at man godt lige kan mærke det. Hvad skal vi snakke om? Folk snakker bare om mad. Nej, det er så lækkert. Nej. Hvis nogen har tænkt sig at lave dumplings i fremtiden, og de tænker, og de har så, eller de har lavet dem, og det skal smage på dem, og jeg tænker, at det smager ikke så meget. Jeg vil bare gerne lige sige, at du skal putte ned i noget søv. Det skal syge sådan. Hvad er min næste løber? Jeg har lidt svært ved at snakke. Jeg skal pisse. For helvede. Undskyld. Jeg tror bare, der er en, der får en led klump på et tidspunkt, hvis du forstår mig. You're talking about drugs? Ja. Hej alle sammen, vi havde lige en mindre teknisk fejl. Hej. Jeg går lige på WC. Okay. I mellemtiden så kan jeg give lige under det altså. Nej, noget til det. Det er så upassende. Så. Man skulle egentlig tro, at hun var bedre til stærk mad end mig. Og det er hun også nogle gange. Men sådan, nogle gange så er hun altså bare lidt vild. Forstår det her? Man skal huske at smaske meget, når man gør det her. Bare lige sådan på the real ASMR feeling. Nå. Man kan ikke skrive ned i kommentarerne,
Nå, hvis der er nogen derude, der har lyst til at tage vores Mukbang Spicy Noodle Challenge op, så er de meget velkommen. Det eneste, de skal gøre, det er at like den her video, subscribe, og skriv en kommentar med jeres favoritskåle fra Eva Solo. Ja. Det vinder. Jeg tror, den Lulu kommer tilbage nu. Måske. Surprise, motherfucker! Har du også spist mit? Nej, alt er tilbage. Det andet med det varme. Er det ikke smart? Jo. Tak. Jeg tør ikke gøre noget. Jeg er mega bange. Hvorfor? Fordi, hvis det nu er mega stærkt, så kommer jeg... Det er vores fucking liv nu skal... Grunden til, at I ikke har set videoer fra Louise i lang tid, det er fordi, man bare ikke går videre. Hun har fået det. Fuck, man egentlig snakkede længere om, vi skulle lave en mukbang. Ja, og vi har aldrig fået det gjort, fordi vi får aldrig noget gjort. Men var det ikke sådan i... Sådan en tredje gang, vi så langt ud, så. Det er det bare en naturlig reaktion fra kroppens side af. Når man bare spiser noget, der er varmt. Ja. Det var virkelig godt sådan timet. Når jeg siger varmt, så gør det lidt varmt. Og det her kan jeg godt lide. Jeg har faktisk spist en portion mere end dig. Because please stay away. I have a boyfriend. Det er godt knæ i ryggen der. Hvis du godt kan lide den her video indtil videre, så giv mig et like. Der har jeg sagt sgu. Nå, hvis jeg får 10 likes, Så laver vi en så laver vi en mukbang challenge. Nej. Med noget competitive eating måske. Ja, Og man skulle måske så, det var vinder. det tror jeg ikke. Det tror jeg. Lulu har 5 stor mund. Stort hjerte. Hvis jeg nu prøver at lukke øjnene og bare lytter til os. Fuck, that's so tight. God måde. Okay. Vil du gerne have mælkevand? Ja. What the fuck? Hvad fuck er det galt med dig? Ingen dumplings op på en bøn. Det er fordi du altid taber dem. Det er altid. Ja, hvorfor mund? Nu skulle du vokse op med spisepinden i hånden. Er du ikke det? Racist. Nej. Compilation. My boyfriend says racist things for 10 minutes. Du gør det godt. Skal. Ja. Du kigger du på dig selv eller ind i kameraet? Kigger du i vinduet, så der er en dame over på den anden side. Jeg bor på 4. sag. Præcis. Kan du have en dame ikke bo på 4. sal? Nå, jeg siger bare, at det giver mening for... Nå. Det giver mening lige meget over det. Lige lidt. Nej, det er det ikke. Fordi vi er eneste, der har vinduer på den her side. Det er jo dig, der skal spise til sidst. Jeg har spist på det. Nej, jeg vil ikke spise mere. Jeg har spist på Jeg vil også spise nogle dumplings. Der er ikke flere. Overhovedet. Jo, men de er kolde til aftensmaden. Kan I høre den tone, den taler? Perry var han ikke nazist egentlig? Nå, jeg var kommet fra, om Fred Perry var nazist, tror jeg. Why does the far right love Fred Perry? How Fred Perry polos came to symbolize hate. Det kan man ikke se. De går bare i poloerne. The Proud Boys are the latest losers to try to co-op the classic polo. Måske er det den deres uniform. Jeg skal tisse igen. Hvad helvede? Jeg tror, der er et eller andet galt. Jeg skal tisse ind til. Jeg tror, du har blærebetændelse. Skal vi ned og købe noget tørnebøvjuice til dig for? Men hvorfor er det egentlig? Men Det er en lille tissekål. Okay, det er klart. Men hvorfor er det egentlig? Men, altså, jeg har jo gjort noget som... Jo, i går måske. Det var koldt. Okay. Jeg kan ikke spise mere. Heller ikke mig. Skal du forestille dig, at være en mand? Men er det ikke meningen i mund? Det synes jeg virkelig var sådan... Det synes virkelig, det forstærket i
kønsnormative samfund. Det er jeg ikke at snakke med. Når jeg ikke kan spise med? Nej, jeg skal spise, fordi jeg er en mand. Jeg ved godt alt sammen, det er mig, der skal finde føden. Ikke spise den. That's a fucking lie. Hende der overfor, hun lavede nogle mærkelige ting, før jeg kunne finde ud af. Altså lige derovre, ikke? Ja. Det er hende der pigen, den lille pige. Giver du små piger, jeg tror, hun var sådan 14 eller sådan noget. Små piger, giver piger dengang i myndige. Hun stod så med sine hænder sådan her. Voksenmyndige. Dear r/r credit, my boyfriend is a pedophile. Ja, kan vi godt lige snakke om sådan vores børn. Hvor lækre de ikke bliver. Jeg har ikke lyst til at snakke om børn. Hvorfor ikke? Giv sagde i går, at han ikke vil have børn. Nej. Jeg vil ikke gå. Det har du da sagt. Jeg sagde bare, at man skulle overveje mulighederne ved ikke at have børn. Altså, Jeg har aldrig fortalt med børn, men jeg vil også sige, så det bliver rent faktisk ked af det. Jeg synes bare... Jeg mener bare, at altså, overvej lige sådan folk, der ikke har børn, folk en hjerne, de har. De kan bare tage ud og rejse, de har masser af penge, de har lækkert hus. De har sygt meget tid til deres hobbyer. Altså, det er bare hjernet, ved. Ja. Men så på den anden side, sådan, det er ensomt. Det bliver nok lidt ensomt i længden, ved. Så kan man jo få en hund. Men sådan, hvorfor kunne man ikke bare få børn, når man var sådan 50, så kan man lige nå... Det kan man jo også godt. Ja, ikke helt. Det er bare ikke sådan... Men det jeg mener, det er, så kunne man jo bare få børnene fra sådan... Man er 50 til man er 70, og så sådan... Og så de er lidt voksen, så kan man godt dø, når de er voksne. Det kan du da bare normalisere i samfundet. Ja, så jeg skrive bog om det. Ja. Men jeg tænker mig sådan, så kan man leve sin bedste liv, og så når man har masser af... Så kan man leve sin bedste liv! Når man har masser af livserfaring, så kan man bare få en lille børn. Ja. Nej. Skål. Jeg tror, jeg skal have en... Et sundt og rask barn. Ja. Jo mere lide det ser ud, jo bedre. Den der combination, ikke? Jeg skal tisse igen. Ej, nu stopper du kraftigt. Jeg skal tisse. Jeg er sådan badass. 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 I like that. Badass. Badass. I'm gonna get real disrespectful of this ass. Nå, hej børn, jeg er tilbage. Det her, det er Little Joseph. Og det her, det er Lucifer. Jeg gav den her til Louise i julegave, fordi vi er bedste venner. Jeg kan bruge den til at pille næse med. Og så kan man også stille lys i den. Det eneste problem var, at jeg havde troet, den var cirka dobbelt så lille. Altså halvt så stor. Hvilket den ikke var, så den er bare fucking hjernedødt stor. Men det er sådan en mindre fejl kalkulation. Prøv at se de her stopper, du ved, her. Er nogen af jer, der kan huske en Mercy? Straight up legend. Så kan man bare tage den på, så lige man bare en Mercy. Man kan også bruge den som halsteklæde, hvis man lige binder dem sammen. Sådan her, det ser sgu meget godt ud, gør det ikke? Like det, hvis I synes, det ser godt ud. Og like, hvis I synes, det ser dårligt ud. Jeg tror, Lulu, hun er syg. Sicken her her. Fordi hun tisser hele tiden. Det synes jeg faktisk er lidt ubehageligt. Jeg er meget bekymret for det for tiden. Jeg overvejer lidt at tvinge hende. Tvangsindlægge hende på noget psykiatrisk. Men jeg tror måske det bliver svært kun med det belæg, at hun tisser for meget. Det kan jeg sgu overveje at få hende til lægen først. Jeg kan eventuelt slæbe hende ned til lægen. Nu ringer Lulu. Hej Lulu, hvad så? Jeg snakker bare med kameraet. Nå, så kan kameraet også snakke med mig. Jeg tror, jeg har fået blærebetændelse. Jeg er ikke helt sikker på, Det var når du tisser. Nej, sådan okay. Jeg skal tisse hele tiden. Og sådan, lige snart jeg er færdig med tisse, så føler jeg, at jeg skal tisse igen, ikke? Okay, Lulu, vi går ned, og så køber vi 3 liter tranebærsaft. Og så bunder. Så tager vi en ølbong. Min pointe er, det gør ikke ondt, når jeg tisser. Det gør det ikke. Men min krop kramper, når jeg tisser. Det lyder det mærkeligt. Men jeg skal tisse hele tiden. Jeg tror, du skal tage til lægen. Hvorfor det? Det er ikke det, man plejer at gøre, når man bliver betalt. Nej. Skal jeg bare drikke en masse vand? Jo, vand og tranebær og se. Men hvis det ikke virker, så skal du nok tage til lægen. Men i hvert fald, der er ikke en masse vand, Lulu. Kan du huske dengang på Roskilde? Jo. Gik det
Nej, man kan godt have det ret lang tid. Jeg synes altid, det godt. Jeg tror på, at man godt kan fikse sig selv. Jeg har lige... Okay, Geo og jeg gør. Vi gider ikke lægen, hvis det ikke er nødvendigt. Det er meget sjovere at prøve selv at fikse det. Ved du hvad, i fremtiden så laver vi sådan en tips til at være din egen Læge. på æblecidereddike. Ja, vorter de forsvinder ved hjælp af æblecidereddike. Fun fact. Kære vi YouTube-fans, som noget lidt nu. I tænker sikkert, fuck man. Er hun ikke ved for det ude? Og der er jeg bare sådan, det gør jeg for science, fordi så viser jeg, hvordan han fjerner det. Jeg skal bare bruge en ostehøvel. Nå, nu kommer du snart tilbage. Ja. Eller sidder du bare derude og venter på, at du skal tisse igen? Ja, det er det, jeg gør. Jamen for helvede, Lulu. Vi skal ned og købe noget så. Hallo, kan I ikke lige skrive kommentarer, om man må drikke, eller man har blærebetændelse? Vi burde livestream noget mere. Ja. Ja. Det kan vi nogensinde have gjort noget mere. Skal vi bare livestream det mere? Skal vi livestream, Lulu, på din Instagram? På min Instagram? Ja. Nu? Ja, senere. Det kan vi godt. Okay, bye. Så kan vi ikke bare stoppe videoen? Ja. Nå, jeg stopper videoen nu. Tak fordi I gad at være med. Det var rigtig sjovt at lave mukbang. Bye. Hej alle sammen. Ved det? I tænker nok, det er lidt mærkeligt. Jeg lige kommer her og filmer tæt på, men det er fordi, jeg har under hele den her video sagt til Geo flere gange, at jeg skulle tisse, og jeg nok havde blærebetændelse. Men det var for, at han selv kunne tilbyde at gå ned i Netto og købe tranebærjuice til mig. Og det gjorde jeg med den hensigt, at jeg kunne få lejlighed på mig selv, for jeg tænkte mig at sætte en prank op. Jeg har nemlig tænkt mig at putte en masse Viagra i Geos drink, når han kommer hjem. Og så filmer jeg det og ser, hvordan det går. Psych. Der blev du lige pranked. Så jeg prankede dig en prank. Pranking. Altså, jeg gjorde det ikke, altså.